Ja, mine forventninger, inden jeg startede, var at egentlig blive dygtigere og dygtiggøre mig inden for breathwork og til at kunne holde rum for andre og arbejde i en-til-en session med andre. Og det har helt sikkert levet op til mine forventninger. Jeg føler, at jeg kommer ud med en meget større viden i forhold til det her arbejde med at holde rum for både grupper og for enkelte personer. Det her med i forhold til at arbejde med min egen energi og min egen udvikling og kunne rumme det på dybere plan med andre mennesker. Det har været spændende og udviklende og en rejse ind i mig selv og i den her breathwork-verden. Det har været givende på mange måder. Undervisningsstilen har været sådan ret bredt og struktureret. Vi er kommet ind omkring mange områder, både sådan inden for det sådan mere spirituelle og breathworken og healing, og sådan også inden for sådan inden med videnskaben, sådan i forhold til hvordan videnskaben egentlig kan bevise det her med healing og sådan hjernebølger og frekvenser, og så det, sådan, det har rummet sådan forskellige lag i det, hvilket jeg synes har været super fedt. Og undervisningen har også været omfavningsrig. Philip og Susanne er super søde undervisere, super søde mennesker. Det jeg tager med fra uddannelsen er, der er flere ting. Der er viden og kendskab til hele breathwork-verdenen, hvad det kan og gøre, og det at have en egen breathwork-praksis og en spirituel praksis. Sådan også inspiration og idéer fra sådan det her rum, de har skabt her i Lavendelhuset, i forhold til selv at gå ud og skabe rum. Altså jeg tager også sådan en taknemmelighed med sådan, i at være det her sted her, som egentlig nu har jeg jo selv meldt mig på og betalt, men sådan, der er sådan en enorm gæstfrihed her på stedet og på uddannelsen, synes jeg. Sådan meget menneskelighed. Jeg har følt mig støttet gennem hele uddannelsen, både fra undervisere og også fra gruppen her, jeg har været en del af. Jeg føler, det har været rigtig støttet og holdt på mange områder.